Vai. Hvordan gik turen? Det gik meget godt. Vi blev ikke skubbet ned, så jeg klager ikke. Og jeg kan se, du har arbejdet for Mærsk i snart 30 år. Ja, det er ganske rigtigt. Vi startede tid i 80'erne. Og hvordan gik det? Ja, det er meget godt. Du kan se, at omsætningen mens det er jo, så eller må jeg jo gøre rigtigt. Ja, indtil krisen kom. Ja, sådan er det. Så, jo, så har jeg også været fabrikschef for Koenigsegg i Sverige. Altså, det er jo helt nyt. Altså, et lille omfang af biler, vi skulle lave der, men det er stadigvæk startet noget helt nyt op. Altså, bare en hangar i produktionen. Så har jeg også været gymnasielærer og påbegyndt, og jeg klarer mig meget godt med børnene. Sådan, altså, det her med at rette opgaver, det er sgu ikke lige meget. Det fungerede ikke? Nej. Hvorfor lige det her job? Fordi jeg hører, at I virkelig har brug for at fabrikschef. Og jeg tænkte, at vi har jo brug for at flytte et andet sted hen. Jeg gad ikke rigtig bruge det af mine hjemme. Så jeg synes, at jeg glæder. Så du vil tage din familie med hernede? Ja. Og hvordan står den her? Der er to børn og så en kone. Så der er to teenager. Og hvor gamle er de? De er så 14 og 17. Og de har ikke noget imod at forlade Danmark-vinderne? Nej, de har også været lidt svært. Det er jo lidt, selvfølgelig et lille skridt, men jeg tror, jeg skal godt. Men det keder mig ikke så meget. Hvordan har du med at lære sprog? Kan du lære det hurtigt? Det kan jeg faktisk. Det prøver jeg lige at lære det. Så du vil være klar på at lære ukrainsk? Ja! Okay. Jeg vil se, hvad der skal til. Og hvornår vil du begynde? Nej, hvis det er lidt at finde et hus og sådan noget, som et par uger. En måned til. Ja. Møder du, at du skulle lave noget? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Det håbede jeg, at jeg kunne få at vide her til en spil. Ja, men her hos brødrene Christensen laver vi jo køkkengrej. Køkkengrej? Nå for satan, det lyder faktisk spændende. Ja, det er jo rigtig godt. Vi har også planer om at udvikle nye former for computerdele. Og så sælge dem rundt omkring i Danmark og håbe på, at vores fabrikker ikke brænder ned. Ja, ja. Ja, vi har også, jeg har også lavet elektronik hos Mærsk og sådan noget. Ja. Køkkengrej, det lyder sgu spændende. Er du fleksibel? Hvor lang tid vil du kunne arbejde? Jeg kan godt lide at arbejde. Det har jeg gjort i landet. Så det kan jeg sagtens klare. Hvad er det forestillet jer? Nå, ja. Yeah. Det er fra en gang kl. 7 om morgenen til, ja, var det ikke starten fra 5 til kl. 12 om dagen? Jo, men det lyder sådan set meget værre end det, jeg arbejder hos køkkenet. Selvfølgelig så når du arbejder over tid, så går det her lidt, ikke? Ja, selvfølgelig. Ja. Så var der vist ikke rigtig mere? Ja. Ja. Har du nogle spørgsmål? Nej. Ja, det er sådan bare fornuftigt. Så kontakter vi dig, når vi, ja, snakker. Ja, det er godt. Ja, tak.